Programmet præsenteres i samarbejde med vikafilm.dk. Vi gør dit budskab levende. Ifølge Danmarks Statistik bliver flere ægtepar skilt efter mindre end et års ægteskab. Jeg forudser, at hvis vi i Danmark skal undgå den høje skilsmisserate, skal singlelivet og parforholdet løftes til en ny bevidsthed. Jeg hedder Sanne og er intuitiv mentor samt vært på Sætliv, hvor det handler om bevidst singleliv og parforhold i den nye tid. I det sidste program talte vi om kærlighedsmønstre og kærlighedsbagage. Om hvordan vi alle sammen kan have nogle kærlighedsmønstre med os, på trods af at vi måske har haft en god og tryg opvækst. Endnu en gang har jeg æren af at have Marie-Louise Bregendahl fra We Create You med i studiet. Og tak fordi du endnu en gang vil være med. Hvad var det nu, den anden hjemmeside hed, hvis ikke jeg siger We Create You rigtigt? Ja, jeg har også en hjemmeside, der hedder www.finddenrettemand.dk. Den er til at huske. Den er til at huske, ikke? Find den rette mand. Hvem har ikke lyst til det? Nej, præcis. I det sidste program sluttede vi af med at tale om blandt andet to ting. Den ene ting, det var, at du ikke er en parterapeut, og jeg skal beklage mange gange, fordi jeg lige forsøgte at få dig til at tale lidt om ubalancer i parforhold. Men vi talte blandt andet om det her med, eller jeg gjorde, at der findes en skare af skønne, dejlige kvinder, som er meget naive og håber på at finde et dybt, dybt smukt samhørighedsforhold med masser af tillid og åbenhed og samhørighed. Altså og jeg tænker nogle gange lidt naiv, urealistisk tankegang til parforholdet. Lægger der egentlig også en kærlighedssmerte bag det? Mm. Eller kærlighedsbagage? Ja, det kan man sige. Altså, for det første så synes jeg, at ja, måske er den naiv, men man kan sige, at den er kun naiv, hvis man tror, at det er det eneste, der er i det parforhold. Ikke? Fordi alt det, du beskriver, det er ikke samhørighed og kærlighed og hvad det var, du ellers lige sagde. Det findes jo. Altså, det skulle gerne være der også, kan man sige. Det er det i hvert fald i mit parforhold. Men det er jo ikke det eneste, der er der, kan man sige. Vel? Og det er derfor, jeg nævner det. Fordi præcis. Når jeg har sådan et kærlighedsforløb, der hedder 90-dages kærlighedsforløb, slip smerten i forhold til din fortid. Og der skrev rigtig, rigtig mange af dem, at det, de ønskede at få ud af det her forløb, det var at møde den her mand med dyb samhørighed. Og det var meget feminint beskrevet, men jeg manglede lidt mere kant og lidt mere dybde og lidt hobbyer og passioner og interesser. Ja. Så nogle af os har en forestilling om, at et parforhold ikke er perfekt. Er det ikke, som jeg gerne vil have det, så må jeg gå ud af det, og så må jeg gå videre til det næste. Ja. Og vi talte jo også lige om før, at de program, i det andet program, at dit parforhold godt samtidig kan komme med nogle gnidninger, og det er jo sundt. Ja. Jeg tror ikke, det andet findes jo ikke, altså, og heldigvis for det, vil jeg sige. Ikke? Altså, det kan godt være, at vi har lyst til at længes efter det der, og det er jo sådan lidt en ophøjet jagten på, jagten på prinsen på en hvid hest-agtig ting der. Ikke? Jeg vil personligt nok kede mig, hvis det kun så sådan der ud, og det tror jeg i virkeligheden, de fleste kvinder, som længes efter det der, også ville, hvis det endelig kom til det. Ikke? Hvad var det, du spurgte om mere? Jamen, hvad er det for en illusion? Eller hvad er det for, ligger der måske under den her store illusion, parforholdet skal være perfekt, parforholdet skal være rosenrødt og lyserødt, og der skal være masser af samhørighed. Mm. Ligger der noget nedenunder, hvis vi begynder at pakke den ud? Ligger der noget frustration? Ligger der noget afmagt? Ligger der noget svigt? Jeg ved godt, hvad jeg vil svare til den kvinde, at hun havde brug for, men hvad tænker du? Altså, ja, der ligger jo i hvert fald en længsel efter noget, som man ikke har oplevet før, tænker jeg. Ikke? Altså noget, som jeg ikke har fået, da jeg var barn, for eksempel. Ikke? Fordi nu har vi jo snakket om de der barndomsmønstre sidste gang, og det er her, det kommer fra. Ikke? Så den der glorificering, som det der jo i virkeligheden lidt er af parforholdet, det er jo det er jo i virkeligheden sådan lidt lægeromans. Jeg kunne bare godt tænke mig noget, jeg aldrig har haft. Mm. Ja, hvis jeg aldrig har prøvet den der form for kærlighed, så kunne jeg bare godt tænke mig den. Ikke? Og jo mere jeg ikke får den, jo mere længes jeg i virkeligheden også efter den. Ikke? Jeg plejer at svare til mine kursister på forløbet. Hov, du kan ikke have den relation til en mand, du ikke har til dig selv. Nej, præcis. Og det er der, du gerne vil have mig hen. Undskyld. Det kunne du bare have sagt. Nej, for jeg har jo min måde i min klinik, og du har jo din egen undskyld. Det er slet ikke sådan min. Nej, men jeg forstår det. Jeg vil gerne derhen. Jeg vil nemlig gerne derhen, fordi du har jo ret. Altså, det er jo, vi kan ikke, og det sagde jeg også i det forrige program der, ikke? Altså, vi kan ikke forvente at skabe et kærlighedsfyldt, ligeværdigt,
parforhold med en anden person, hvis vi ikke har den inde i os selv. Hvis du føler mangel, hvis du føler, at jeg mangler kærlighed, så kan du ikke gå ud og skabe det i verden. Og det er jo den famøse law of attraction, som jo er vældig udskilt nogle gange. Det du sender ud, det tiltrækker du, ikke? Og altså den amerikanske eller den engelske version af law of attraction, den kan også blive sådan lidt for, du skal bare skrive det ned på en liste, så skal du nok få det agtigt. Og det er ikke rigtig helt sandt, vel? Fordi, og det ved de fleste af os også godt, ikke? Vi kan ikke bare skrive dejlig mand, og så går han, bliver han leveret. Men jeg hørte på et tidspunkt en dansk kvinde, psykolog, der sagde, der omformulerede det og sagde, til den, som har, skal mere gives. Og det er sandt, ikke? Fordi hvis du ikke har kærlighed inde i dig, hvis du ikke har omsorg, hvis du ikke har den her ligeværdighed inde i dig, eller samhørighed med dig selv i virkeligheden, fordi alting kan hives tilbage, man kan ikke kun have samhørighed med andre, det lyder sådan lidt mærkeligt, men samhørighed kan man jo også have med sig selv, ikke? Og hvis du ikke har den, så kan du ikke tiltrække den. Altså det er ikke en mulighed. Mm-hmm. Så tiltrækker du bare mere af det, som du har inde i dig. Det var rigtig, rigtig god, og vi kommer også til her til sidste program at tale mere om law of attraction, men det var rigtig, rigtig god, at hvis ikke vi allerede er fyldt op, altså vi kan ikke manifestere det, hvis ikke det er der i forvejen. Nej. Det var det, du sagde, ikke? Ja, lige præcis. Altså det er derfor, jeg synes, den der sætning til den, som har, skal mere gives faktisk, er super fed i forhold til det der law of attraction, ikke? Fordi det giver super god mening, når man hører det på den der måde sagt. Mm. For vi tiltrækker ikke med vores logiske tanker, og det var også det, jeg sagde i det sidste program, ikke? Du kan godt sige til mig, voksen kvinde, jeg vil gerne have det ligeværdige parforhold og så videre, men hvis du inden i dig selv har en følelse af, det er lidt farligt det der parforhold, fordi det er nemlig sådan, at vi tiltrækker ikke med vores tanker. Vi kan godt starte en tiltrækningsproces med vores tanker, men vi tiltrækker faktisk med den følelse inden i os selv, vi har gentaget fleste gange. Mm. Ikke? Så hvis du har gentaget inden i dig selv, det er farligt at være i et parforhold, eller jeg kan blive såret, eller noget af den der dur, ikke? Så er det det, du kommer til at tiltrække. Det vil sige, så vil du igen og igen møde en mand, som rent faktisk sårer dig. Mm. I stedet for, du ved, ham der er det ligeværdige, som du egentlig siger til mig, at du godt kunne tænke dig. Ikke? Mm. Ja. Ja, så når jeg forsøger at beskrive den her kvinde, som lever meget i sådan en lyserød boble, så lever, ja, vi kalder den illusionens boble. Mm. Nedenunder ligger der også nogle andre ting, så vi skal først ind og give os selv det, vi søger uden for os selv. Ja, absolut. Men der er også noget med skygger. Ja. Altså, det er jo vores bagage, der skygger for, at vi kan se, at der findes en anden virkelighed. Ja. Her den anden dag talte jeg med en kvinde, hvor jeg siger til hende, at du vil gerne have børn. Ja, hun glæder sig helt vildt til at få børn. Hvad med din partner? Han skal ikke have børn. Nå, siger jeg så, men du er stadigvæk klar over, at du er sammen med en mand, der ikke vil have et barn. Ja, okay. Men ved du så, om han ikke vil have et barn, fordi det er måden, han er blevet opdraget på, der er gået galt? Eller ved du, om han ikke vil have børn, fordi det ved han bare? Mm. Nej, men det vidste hun egentlig ikke, men hun vidste godt, at han havde haft en barsk opvækst. Mm. Og jeg mente hende så også om, at du skal være opmærksom på, at du har så en mand, du er sammen med en mand, der ikke vil have et barn. Det ved du godt. Mm. Men den her kvinde må jo også have nogle skygger på. Det kan du måske gå mere ind i. Hvad er det for en skygge, hun har på, eller briller, hvad skal vi kalde det, som gør, at hun ikke vil se den virkelighed, hun står foran. Hun vil have et barn, men hun er sammen med en mand, der ikke vil have børn. Mm. Altså jeg tænker, det du beskriver der, og så i forhold til skygger, altså det, som rent faktisk er en decideret sådan selvudviklingsgren, som hedder skyggearbejde, ikke? Som Debbie Ford jo har været, hvad skal man sige, hende, der har bragt til Vesten, ikke? Det er måske lidt noget andet end det, du beskriver der. I hvert fald sådan umiddelbart, sådan jeg hører det. Men kærlighedsbagage er jo også skygger. Ja, det er meget skygger. Så altså, jeg kan godt fortælle lidt om, hvad skygger det er, hvis det er det, du tænker på. Ja, eller hvad er det, der gør, at okay, lad os nu sige, det var mig. Jeg vil gerne have børn, jeg er sammen med en mand, han vil ikke have nogen børn. Og så affinder jeg mig med det. Ja. Så går der måske 10 år, og tiden tikker. Jeg vil stadigvæk gerne have børn, han vil stadigvæk have børn. Mm. Hvad er det, det handler om? Hvad sker der der? Mm. Altså umiddelbart så vil jeg jo sige, at det er jo en fornægtning eller fortrængning eller hvad det hedder af altså virkeligheden. Ikke? Altså, fordi når vi modsætter os virkeligheden, så lever vi jo i en fantasiverden. Og det kan jo være rart at leve der, hvis man er bange for at se den realitet i øjnene. Det kunne jo godt være en frygt for, okay, hvis jeg siger til ham der, at jeg vil have et barn, og det er nu-agtigt, ikke? At så går han. Det kunne godt være, at det kunne være en frygt, man havde, for eksempel. Ikke? Mm. Og hvis man så er sådan en, der samtidig er bange for at blive afvist eller forladt, så vil det jo være nærmest det mest skræmmende overhovedet at ligesom sætte den grænse, eller hvad skal man sige, stå op for sig selv og sige, jeg vil have et barn. Det kan godt være, du ikke vil, men så må du så ligesom finde ud af det, gå din vej, eller så må vi gå fra hinanden, eller
whatever, ikke? Altså, så jeg tænker, at det der, det er især meget sådan en frygt for noget, der kan ske, ikke? Og så er det nemmere ikke at, hvad hedder det, gå ind i det, ikke? Ja, lige præcis. Og det er også det, som jeg forsøgte for den her kvinde til at se. Din partner har altså gennemlevet et eller andet, som gør, at han ikke vil have børn. Det ændrer ikke på, at han måske nok gerne vil have det på sigt, men du skal også gøre op med dig selv, om du er villig til at vente så længe. Ja. Så vi kan jo godt, når man, lad os nu sige, at jeg ikke vil have børn, jamen, så skal man jo også træde skridt tilbage og mærke efter, hvorfor vil jeg ikke have børn, eller hvorfor er jeg ikke tilfreds med min partner, eller hvorfor er tingene, som det er? Handler det om mine egne mønstre? Handler det om selvrefleksion? Ja. Altså, man bliver jo altid nødt til at tage et spadestik dybere, hvis man er i en relation med en partner, som, hvor man har så to meget forskellige veje, man har lyst til at gå. Ikke? Så det bliver man jo nødt til på en eller anden måde at gå ind i, hvad foregår der her. Ikke? Altså lige et spadestik dybere, både for mig selv, men også for den anden. Ikke? Altså, man kan jo i virkeligheden ikke arbejde på nogen som helst andre end en selv. Vel? Altså, i det sidste du kan have lyst til at ændre andre, men det kommer aldrig rigtigt til at lykkes. Nej, det er os, der skal ændre os selv. Ja. I det sidste program talte jeg med Thomas Friis omkring kompromiser. Mm. Og det må jo også, det, i den her kvindes øjne, er det jo ikke et kompromis. Nej. Men når vi andre ser udefra, vil vi måske nok tænke, sikkert er et kompromis, der måske eksisterer derinde. Ikke? Og ved du, og det ved du garanteret, hvad er det, der får kvinde til at gå på kompromis? Altså, jeg tror, det er frygt. Altså, jeg tror, altså, jeg kan jo ikke sige det fra hver enkelt, det er klart. Men de fleste kvinder, jeg møder, så går på kompromis med sig selv, som lader sig grænseoverskride på en eller anden måde, som det der, det er jo i virkeligheden også er, det du beskriver der. Altså, hvis jeg gerne vil have et barn, og jeg er sammen med mand, der ikke vil, så lader jeg faktisk i virkeligheden mine grænser overskride på en eller anden person også, ikke? Og hver eneste gang, vi på en eller anden måde lader vores grænser overskride, eller gør noget, vi ikke har lyst til, det kunne også bare være at sige ja, når jeg egentlig mener nej, ikke? Altså, der er mange sådan finesser i det der med at gå på kompromis, som du kalder det. Jeg vil i virkeligheden, altså kompromis, ja, det er klart, at der er kompromiser i et parforhold. Men det skal jo ikke være sådan, at jeg føler, at mine grænser bliver overskredet, det er klart. Så hvorfor gør vi det? Altså, jeg vil våge påstå, at det mest af alt handler om frygt. Mm-hmm. Altså, både sådan, altså forskellige former for frygt. Der kunne både være frygten for, hvem er jeg, hvis jeg ikke mere er hende her, som jeg har sat op for mig selv, jeg er i den her relation. Det kunne også være frygten for, som jeg sagde lige før, ikke, at blive afvist, forladt, være alene. Det er faktisk en meget stor frygt for mange, det der med at være alene. Altså, kan jeg klare mig, for eksempel? Ikke? Jeg opdagede for nylig, det er alligevel lidt tid siden, at da jeg var sammen med min far i barndommen, så havde han meget vekslende og skiftende humør. Han havde en hånd, der kunne flyve igennem luften. Mm. Så jeg lærte, at hvis jeg skulle være sammen med min far, så var det på hans præmisser. Ja. Han var lunefuld, og hvis svaret var A, så var svaret måske B, og så fik man en flad. Så pludselig så jeg også det mønster, hov, jeg er også gået på kompromis med mænd, fordi det var det, jeg måtte gøre omkring min far. Ja. Ja. Og vi ved jo ikke, at vi går på kompromis, fordi vi ved ikke, der er en anden verden. Mm. Nej. Og det er lidt sørgeligt. Ja, men det er rigtigt. Vi ved ikke, at vi går på kompromis, eller at vores grænser måske bliver overskredet, eller at vi rent faktisk ikke er i vores, hvad skal man sige, sådan sjæls sandhed. Ikke? Fordi når vi gør det der, så lever vi jo ud fra en ydre omstændighed hele tiden. Vi lever ikke indenfra. Vi lever faktisk udefra ind, og ikke så meget indenfra ud. Vel? Fordi du kunne sagtens sidde og sige til mig formentlig, at du vil have det og det og det, og så alligevel gøre det, som du lige har beskrevet der med mænd. Ikke? Altså, det er jo det, de kvinder, jeg arbejder med, gør. Altså, de siger til mig, hvad de i virkeligheden gerne vil have, og så gør de præcis det modsatte. Fordi de kan ikke lade være. Fordi det er indkodet i deres system. Det er fuldstændig indkodet. Altså, man kunne også godt kalde det en kodning. Nu kaldte det det der genskabelsen, da vi talte om det. Man kunne også bare kalde det en kodning. Altså, eller det en skygge. En skygge, det kunne det også godt være. Det kunne hedde mange forskellige ting i virkeligheden. Ikke? Mm. Men bottom line, kan man sige, det er, at det er jo ikke en bevidst, vågen adfærd, når vi går ind i relationer med en mand eller en kvinde, som vi måske på dyb plan egentlig ikke har lyst til. Mm. Altså, det er jo ikke en vågen bevidst handling. Det kommer fra vores underbevidsthed. Det er en fuldstændig automatisk reaktion på, at sådan her har jeg lært, at det ser ud. Det er min kodning, det her. Ikke? Mm. Derfor bliver jeg nødt til at gøre det her. Altså, det er sindssygt svært ikke at gøre det, medmindre man er virkelig, virkelig vågen, eller, som jo er det, jeg laver, rydder op i sin bagage først. Ikke? Altså, at ligesom få hævet roden op, kan man sige, inden at vi så med sådan lidt mere ren tavle kan tiltrække det, som vi måske er lidt mere sådan ligeværdige omkring. Ikke? Og så skal man jo passe på med at
Altså nu startede du ud med den her lidt glorificering af et forhold, ikke? Altså man skal jo også passe på med at tænke, at rydder jeg op i min kærlighedsbagage, så du ved, så er alting fantastisk, så er der aldrig noget at arbejde med, eller så er alting bare dans på roser. Altså det er jo ikke det, der, det er jo ikke det, der kommer til at ske. Det, der kommer til at ske, det er, at når du selv er mere sådan oprydet, kunne man kalde det, ikke? Altså når du selv har styr på, hvad er det egentlig for nogle mønstre, jeg har, hvad er det for nogle tanker, jeg gør mig omkring parforhold og kærlighed, så kan du meget nemmere tiltrække en, der matcher det. Mm. Ikke? Og problemet er, jo mindre jeg ved om mig selv, desto mindre kan jeg forandre. Ja, du kan også ikke forandre noget, det er rigtigt. Nej, så jo mere jeg ved, desto mere har jeg også magten over min egen skæbne. Mm. Mm. Altså jo mere jeg ved omkring mig selv. Mm. De fleste tror jo, at det handler om at vide mere om min partner. Ja. Fordi så jo mere jeg ved om ham eller hende, desto mere kan jeg sådan, man kolerer dem rundt i manege, men det er slet ikke sådan, det foregår. Nej. Det er desværre sådan, det foregår. ja, men det er ikke den fede måde. Nej, det er jo en falsk virkelighed. Ja. Det er jo det, der er mange, der tror. Ja. Men tilbage til det, du nævnte før, med kvinder, som gør noget, de godt ved er forkert. Mm. Føler de sig så skamfulde efterfølgende? Oplever de så meget skam og skyld? Altså, ikke sådan lige up front, tror jeg ikke. Men når man sådan dykker ned i det, så ligger der jo helt sikkert noget skam og også noget skyld dernede under i, at jeg tillader en at overskride mine grænser. Altså, det ved vi jo alle sammen godt, når det er sket. Altså, måske ikke ved vi det ikke sådan lige fuldt bevidst lige til at starte med, men vi kan godt mærke det stille og roligt. Jeg tager lige noget vand. Så vi kan godt mærke stille og roligt, hvis vores grænser bliver overskredet. Ikke? Og så kommer der jo en skam over, at jeg er sådan en, der lavede mine grænser overskride, eller en skyldfølelse måske også over, at endnu en gang fejlede jeg. Jeg ved det forkert. Ja, endnu en gang fejlede jeg. Jeg var forkert igen, ikke? Det lykkedes mig ikke at være det, som jeg egentlig havde sat op for mig selv. Jeg var ikke, så kommer jeg tilbage til det der nok, ikke? Jeg var ikke god nok, jeg var ikke sexet nok, jeg var ikke sød nok, jeg var ikke et eller andet nok, ikke? Og lige så snart vi kommer ind i den der med, jeg er ikke nok, sfæren, kan man sige, så begynder vi altid at få en eller anden form for skyld og skamfølelse på hæftet. Genkender du til hos dine kvinder i forløb, at de kvinder, som også kommer med en del skam og skyld, er også dem, der går ud og peger og nedgør mænd? Har nogensinde tænkt over den sammenhæng, at de kvinder, som virkelig peger fingre af mænd og nedgør dem, er måske også de kvinder, som selv i barndommen er blevet nedgjort og gjort forkerte af måske deres far eller mor? Det har jeg aldrig tænkt over, men det er klart, at det giver mening. Altså, jeg plejer at beskrive det sådan. Men det giver god mening, at det er jo sådan, hvis man har lært, at det er sådan, det er, så er det jo det, man tager med sig at gøre også. Ikke? Altså, hvis jeg ikke selv har lært at tage ansvar for mig som barn, så gør jeg det tydeligvis heller ikke som voksen. Så det er klart, at det har en eller anden form for sammenhæng. Ja. Jeg plejer at beskrive den sådan, at det, du gør mod andre, er blevet gjort mod dig i tidernes morgen. Ja, og det er jo også det, som det handler om, den her selvudviklingsrejse. Mm. At vi bliver mere bevidste om, hvad er mine egne mønstre, så i stedet for at sidde og pege fingre over for andre. Ja. Forud for interviewet talte vi også om undertrykkelse. Mm. Det har fyldt en del hos mine klæder. Det har også fyldt lidt hos mig selv, fordi jeg havde en mor, der blev undertrykt. Ja. Det har også gjort, at jeg har været en meget stærk kvinde, fordi jeg skulle ikke undertrykkes af mænd, som min far jo gjorde med min mor. Ja. Men har du haft undertrykkelse inde på livet i dit eget liv, eller ser du det hos de kvinder, du har i forløb? Mm. Mm. Altså, det er et godt spørgsmål, ikke også? Fordi jeg kan ikke sådan huske, at jeg selv har oplevet undertrykkelse, hverken af mig eller min egen mor, da jeg var barn. Altså, det, og jeg synes ikke, jeg kan huske, at jeg har set det som sådan nogen steder. Så det synes jeg ikke umiddelbart, at jeg har. Og jeg føler mig egentlig heller ikke specielt undertrykket selv. Jeg kan godt finde på at gøre det selv nogle gange. Det skal ikke være sådan en, jeg er totalt helligagtig overhovedet, ikke? Altså, jeg kunne godt undertrykke mig selv. Underspille mig selv, vil jeg faktisk hellere kalde det, ikke? Gør mig selv mindre, end jeg er. Jeg tror faktisk, at de fleste kvinder, jeg har sådan en fornemmelse af, at det der kvindeundertrykkelse som koncept, hvis man nærmest kan kalde det, at det ofte kommer fra kvinderne selv. Ja. Vi genkender det derude, fordi vi genkender det herinde. Ja, det tror jeg. Ja. Altså det der med, at det er det er mænd, der undertrykker kvinder. Ja, jeg er ikke sikker. Altså, nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, ikke også? Fordi men det er klart, at der uenig. Er nogle steder, hvor det rent faktisk forekommer, at det er noget kvindeundertrykkelse. Men jeg kan, kommer for os selv, ikke? Ja, fordi jeg kan kun blive ramt af det, der foregår derude, hvis det vækker genklang i mit indre. Ja, helt sikkert.
Helt sikkert, ikke? Den, der altså, mobber andre, genkender til uligevægtig rollefordeling hjemme hos forældrene. Ja. Altså, jeg tror, vi er gode til at undertrykke os selv, og det kan jeg sagtens genkende til hos mig selv, ikke? Lige sådan lige at, altså, hvad skal man sige, gøre mig selv lidt mindre end et eller andet sted sådan i mit liv, ja. Og når man så netop gør sig selv mindre, end man er, så er man jo egentlig vel også utilgængelig. Det var så fint et ord, du nævnte. Enten så var det i det her program, eller det tidligere, men at være utilgængelig. Mm. Det er jo, hvad betyder det at være utilgængelig? Jeg kan godt selv se, jeg ved jo godt, at det går hånd i hånd med det her med at undertrykke sig selv, at underspille sig selv. Mm. Så bliver man også på en eller anden måde utilgængelig for sig selv. Yeah. Og hvad betyder det at være tilgængelig for sig selv? Altså for sig selv? Mm. Altså det, jeg vil sige, at det betyder at være ærlig. Altså være fuldstændig ærlig, ikke? Og det er jo et stort issue for mange, det der med at ture, altså at være mig, ærlig mig, altså alt der er mig, fuldstændig uanfægtet af, hvordan det så bliver, hvad skal man sige, kommenteret tilbage hos andre, ikke? Altså at kunne stå op for sig selv og sige, sådan her har jeg det, sådan er mine følelser overfor, ja, altså især vil jeg sige, det er en meget stor udfordring tit for mange kvinder at sige, start med at være hende, der siger til en mand, jeg elsker dig, eller jeg er forelsket i dig, eller jeg vil gerne, vi ses igen, ikke? Så har vi lært, der er alle mulige datingregler, og hvad fanden ved jeg, ikke? Som jeg hader. Kan man næsten kan se på mit ansigtsudtryk, ikke? Fordi i virkeligheden, så er det jo bare fake på, ikke? Altså de der regler der, ikke? Altså, men det er en meget stor udfordring at stå op for sig selv og sige, jeg er sgu vild med dig. Jeg vil fandme gerne se dig igen, ikke? Fordi så får vi sådan en, er jeg nu for meget, og er jeg nu det ene, og er jeg nu det andet, og må man det? Og ja, det må man gerne, ikke? Altså, fordi så er jeg faktisk tilgængelig for mine egne følelser. Jeg er tilgængelig for mig, men faktisk også for dig, hvis jeg tør at stå i mig selv og i mine egne følelser, ikke? Det var et andet aspekt. Mm. Tak. Fordi for mig er tilgængelighed, jeg stiller op for mig selv her på min egne banehalvdel. Mm. Jeg mærker mine egne behov, jeg tager ansvar for dem, jeg kan mærke, at jeg har brug for et eller andet, det handler jeg så på. Men du siger også, at det handler om at være tilgængelig og så stille op i sig selv, over for sig selv, over for andre. Mm. At netop, det var rigtig flot beskrevet, fordi mange kvinder tør jo netop ikke italesætte, jeg er sårbar, eller jeg har brug for at, eller altså kvinder laver også til dem, jeg må ikke italesætte min følelse, jeg er bange for at skræmme ham væk, ikke? Ja, lige præcis. Og det er jo den der, så kommer frygten ind over igen, ikke? Det er jo sådan en spiral af alt muligt, der sådan blander sig sammen og bliver sådan en stor pærevælling, ikke? Men det er jo rigtigt, ikke? Fordi så kommer frygten så, fordi hvad så, hvis jeg er for meget, eller siger, jeg vil virkelig gerne. Mm. Hvad så? Altså, vil han så ikke mig, eller er jeg så for meget, og så bliver jeg afvist, ikke? Og så gør jeg det ikke alligevel, fordi nej, så er den der frygt, der kommer ind over. Altså, jeg kan huske det selv, da jeg mødte min mand, ikke? Altså, jeg besluttede mig for, det var en aktiv handling, at beslutte mig for at være sårbar sammen med ham, og det havde jeg aldrig været sammen med en mand før. Da jeg mødte ham faktisk. Så det var virkelig sådan en aktiv handling, som jeg skulle minde mig selv om, nærmest hver eneste gang vi var sammen, at være sårbar. Og tilgængelig. Ja, og tilgængelig, og faktisk fortælle ham, hvordan jeg havde det, uanfægtet af, om jeg rent faktisk fik det svar tilbage, som jeg ønskede mig. Altså. Og du var måske ikke også lidt bange for at skubbe ham væk, når det så var, at du gjorde det? Det var jeg. Altså, det var jeg helt sikkert, og jeg var også bange for, at han ikke følte på samme måde osv. Det havde selvfølgelig en fornemmelse af, ikke også, fordi vi havde en god connection, men alligevel, så kan man jo aldrig rigtig vide, hvad der sker, hvis jeg siger, jeg er vild med dig. Ja, præcis. Hvad sker der så, ikke? Men altså, at stå for sig selv og sige, sådan her, jeg har det. Det er sådan, jeg har det. Og det synes jeg er en tilgængelighed, men også en ærlighed, som er mega vigtigt. At det arbejder jeg rigtig meget med at lære kvinder, det der med at kunne stå op for sig selv. Mm. Du har jo skabt forløbet ryd op i din kærlighedsbagage. Ja, det har jeg. Og der er noget, du har nævnt nogle gange forud for interviewet her. Mm. At gribe i egen barm. Ja. Hvad betyder det? Jamen, det betyder jo rigtig meget det her med at kunne opfylde sit eget behov og lade være med at kaste over på andre, at du skal gøre mig lykkelig, du skal gøre mig det ene, du skal gøre mig det andet. Ikke? Altså gribe i egen barm, det lyder også så frisk, ikke? Men det betyder jo, at du bliver nødt til at lære at opfylde dit eget behov først. Mm-hmm. Og der er sådan en, man kan gøre det sådan rimelig simpelt, hvis man sådan gerne vil, hvad skal man sige, øve sig i det. Og nu snakkede jeg også lige ganske kort om det her law of attraction, til den som har, skal mere gives, ikke? Og det er jo også det der med at opfylde eget behov først. Så i virkeligheden så handler det om at starte med at finde ud af, hvad er det egentlig, jeg gerne vil have? Altså, hvad er det, jeg gerne vil have? Og som regel, når man får det spørgsmål, så tænker man jo et eller andet yder, ikke? Jeg kunne godt tænke mig en
lækker bil, eller den lækre mand, eller det gode parforhold, eller hvad det nu end er. Ikke? Og det er bare sådan, at vi mennesker i virkeligheden aldrig længes efter noget ydre. Nej, det er falske behov, vi søger tilfredsstillet ja, uden, ja, det uden for det, os selv. Altså, vi tror på en eller anden måde, at hvis jeg får den lækre bil, eller den rigtige mand, så får jeg noget andet også. Ikke? Og det er i virkeligheden... Det er virkelig også det, vi gerne vil have. Vi længes ikke efter bilen, eller manden, eller huset, eller jobbet. Vi længes efter den følelse, som den her ydre omstændighed eller ydre ting vil give os. Ikke? Så hvis du gerne vil lære at opfylde dit eget behov, så starter du med for sådan step one, det er at finde ud af, hvad er det egentlig, jeg gerne vil have. Ikke? Det bliver vi ligesom nødt til at finde ud af, for ellers er det pisse svært at komme videre. Så start med at finde ud af, hvad du gerne vil have. Ikke? Og lad os nu bare sige, at du gerne vil have manden. Det er et meget godt eksempel i den her kontekst. Ikke? Når du så har fundet ud af, at det er ham, du gerne vil have, og det står der frit for ligesom at beskrive det i detaljer, hvordan det så end er, ikke? Men så giver du på en eller anden måde slip på, at det er ham, du vil have, og så spørger du dig selv bagefter, hvad er det for en følelse, jeg godt kunne tænke mig, at den her mand kommer til at give mig? Hvad er det for en følelse, jeg regner med, at jeg har, når jeg er sammen med ham? Ikke? Og det kunne jo godt være, det kunne være tryghed, for eksempel. Det vil være tre ord. Tryghed, ro og stabilitet. Tryghed, ro og stabilitet. Ikke? Og for andre vil det være noget helt andet, og så videre. Ikke? Så der kan man kun spørge sig selv. Man kan ikke spørge sin veninde, hvad tror du? Der kan du spørge dig selv. Ikke? Og lad os bare sige tryghed, ikke? Fordi det er sådan, det er der mange, der har. Det gør du så. Det er step 2, kan man sige. Det er at finde ud af, hvad er det egentlig for en følelse, jeg gerne vil have. Og så plejer jeg at anbefale, at man begynder på en eller anden måde at meditere på det, eller visualisere det. Og det betyder i virkeligheden ikke så meget andet. Det er jo ikke så, det lyder så fancy, ikke? Men det er i virkeligheden bare at lukke øjnene og se det for sig. Hvis vi nu sådan skal gøre det meget konkret, ikke? Det er at lukke øjnene, sætte dig ned 5 minutter, se det for dig. Mærk, hvorhen i kroppen sidder det, når jeg føler tryghed. Hvordan har jeg det, når jeg føler tryghed? Hvordan ser jeg ud, når jeg føler tryghed? Hvad for nogle tanker har jeg, når jeg føler tryghed? Du skal på en eller anden måde sætte dig selv i den tilstand af tryghed. Mens du sidder alene i din sofa. Ikke? Du skal på en eller anden måde kunne generere følelsen af tryghed i dig selv. Mm? Mm. Og det sidste, du så gør, det er, at du begynder at dyrke det. Yes! Hvordan kommer det? Ja, det er et spørgsmål. Ikke? Og det kan man for eksempel gøre ved at skrive en liste på, hvad giver mig egentlig tryghed i mit liv? Hvornår føler jeg mig tryg? Allerede. Ikke? Og det skal jo så ikke, der, svaret kan ikke rigtig være, når jeg er sammen med en kæreste. Fordi det her, det handler om dig. Ikke? Så du skal på en eller anden måde skrive en liste. Hvornår føler jeg mig egentlig tryg i mit liv? Med mig selv. Altså, det kunne være, når jeg drikker et glas rødvin og sidder på min terrasse. Jeg har faktisk glemt den sidste. Jeg kan alt det andet, ja, ja. Men jeg har glemt den sidste. Ja. Men jeg går og føler det. Jeg gør ikke noget for at føle det. Jeg tænder bare for følelsen. Ja. Der tryghed, ro og stabilitet, så har jeg den. Det kan man høre på stemmen. Ja. Er det nok, eller skal jeg? Altså, hvis du kan det, er det jo super fedt. Jeg vil sige, at man skal også skal dyrke den. Altså, fordi så laver du faktisk en aktiv handling også. Og lige så snart vi kommer i aktiv handling, så har universet sådan en dejlig ting med, at så går de med os på en eller anden måde. Ikke? Altså, der er sådan et ordsprog, der hedder, you go first, the universe go further, tror jeg nok. Ikke? Ja. Blablabla. Og du bliver på en eller anden måde nødt til at lave nogle aktive handlinger også, hvor du viser, at det er det her, jeg gerne vil have. Ikke? Og det kunne være tryghed for dig, det kunne jo være at gå en tur i skoven, det kunne være... Hvad ved jeg, løbe en tur, det kunne være at sidde ved vandet, det kunne være at sidde med et glas rødvin på din terrasse, whatever. Det ved kun du, ikke? Tak. Men at du kunne dyrke det i den virkelige verden, så begynder du at generere det, og så kommer du også til at tiltrække det. Yay! Det var nogle gode råd. Det lyder nemt, ikke? Ja. Det er det faktisk også. Altså i virkeligheden, så er det ikke så kompliceret. Mm. Tusind tak, fordi du valgte at komme i studiet her. Og jeg vil lige opsummere her til allersidst de her råd, i forhold til at manifestere det, vi gerne vil. Ja. Definér, hvad det er, du gerne vil have, og hvad du længtes efter. Og meget gerne også få skrevet det ned. Definér dernæst, hvad det er for nogle følelser, du er, hvad det er, som du gerne vil opleve, når du har manifesteret det, du ønsker dig. Mm. Og dernæst skal du meditere og visualisere på det. Den følelse. På den følelse, hvordan det føles at være i det allerede, som om det var allerede ankommet. Ja, og det sidste, det er dyrk det. Mm. Af hjertet, tusind tak, fordi du kom med, Marie-Louise. Velkommen. Det var dejligt at lære nyt, også mig. Ja. Tusind tak, det var en fornøjelse at være her, og tak for invitationen igen. Selv tak. Programmet præsenteres i samarbejde med Vikafilm.dk. Vi gør dit budskab levende.